Lone Søjten Pallesen, vi sidder her i dit hjem i Vejle. Hvorfor sidder vi egentlig her i Vejle, når vi har med Middelfart og omegn at gøre? Og der er jo en lille historie om, at du blev født en sommer i 1918, og så blev der sendt et postkort. Ja, så blev der sendt et postkort fra Strib, og det var min bedstefar og bedstemor, der havde lagt sig ind på pensionat eller sådan noget i Strib. Og så kom mine forældre på besøg, og så for at gøre det lidt kort, så blev min far så optaget af egnen, fordi han syntes, det var meget malerisk og dejligt sted. Så vi lagde os ind der i Strib et halvt år gangen, igennem flere år, indtil 1924. Og mine ældste søskende, de gik så i skole der. Vi var der næsten et halvt år gangen. Så, og der blev min far jo inspireret af landskabet over. Fordi vi havde den vidunderligste udsigt fra vores hus, hvor der, nu kan man jo ikke se noget, nu er det hele jo så overgroet og fyldt med træer og sommerhuse ude i kanten der, hvor man ellers kunne se vandet fra vores hus. Er der noget, du kan huske sådan fra den tid? Jeg kan jo ikke huske så meget, men fordi nu har jeg jo fotografier, jeg kan se på, så om jeg kan huske det, eller om det er efter fotografierne, men jeg kan huske enkelte ting. Blandt andet, så var det jo vidunderligt at komme ud i sådan et landskab, når man nu kunne lege hvor som helst, når man nu var vant til at bo på 4. sal og gik i børnehave i København. Så det var, jeg kan bare huske, det var dejligt. Og så kan jeg huske en gang, der var jeg jo nok blevet 3 år, der kan jeg huske, at jeg faldt ned fra, der var sådan et loft ovenpå, hvor vi var gået op, og der faldt jeg ned på hovedet, siger min mor. Jeg ved det ikke rigtigt, men i hvert fald så gjorde det frygteligt ondt. Og så tænkte de, at jeg måtte gå til lægen, og så tog min far mig op på skuldrene, for det kan jeg huske. Jeg kan huske, når han gik, at det sådan gungrede lidt. Og så gik han ned til færgen, og så sejlede vi over til Fredericia, og der var vi så hos en læge eller på sygehus, og det kan jeg ikke huske. I er jo 4 børn. Ja. Legede I sammen? Ja, altså, jeg lærte selvfølgelig mest af min søster, der var 16 måneder ældre, og de to store, de gik som sagt i skole. Men jeg kan huske, min storsøster, hun passede jo meget på os, så vi ikke løb ned til vandet og sådan noget. Men, og så passede hun også samtidig gæs. Der må være åbenbart, der har gået gæs deroppe i vores terræn. Og så kom vi meget sammen med, hvad var det, han hed, der boede nede på vejen der? Søren, ja. Ja. Jeg kan ikke lige huske, hvad han hed. Nej, men han hed Søren, ja. Og boede i det, ja, lille hus. Ja, boede i det hus lige nedenfor, ja. Og det ligger der endnu, for det der har vi været over at se på. Og dengang vi var nede der sidste gang, der levede han endnu. Og på hans bord, skrivebord, eller hvad det var, der stod billedet af hønsepigen. Og det var jo så hans datter, som min far havde malet. Og det hænger for øvrigt på Esbjerg Kunstmuseum nu. Jeg har spekuleret sådan lidt på, om de sommer, hvor han var i Røgle Enge, om de betød noget særligt for hans kunst og kunstneriske udvikling. Min far, han var meget glad for at være derovre. Han levede meget op. Han kunne han godt lide byen, men det der med, at han kunne komme ud og tage alle disse motiver der til sig. Det var han meget, meget glad for. Og det viser jo også, at han har haft en stor produktion af netop de billeder der, eller den der landskaberne med vandet. Her, hvor vi sidder i dit hjem i Vejle, der er der jo nogle billeder fra Røgle, og der er jo et særligt stort oliemaleri, som du har her i lejligheden. Ja, hvad skal jeg sige om det? Ja, det er faktisk det eneste, jeg kan huske, at der lige akkurat er den udsigt der. De andre billeder fra vandet,
Det er muligvis også, men det kan man ikke se på den. Man kan ikke se, om de lige er fra den udsigt der. Men han var meget optaget af vandet og skibene, også fordi han var jo uddannet skibsingeniør. Så det har nok også betydet noget, at han var så optaget af skibene, der sejlede forbi. Det maleri har du så arvet, og det ser du jo på dagligt. Hvad kan du stadig glæde dig over det? Ja, det gør jeg. Og især nu, når jeg er blevet ældre, så synes jeg, at jeg lægger meget mere mærke til billederne. Jeg tror nok, at som ung, der har man jo, væggen har bare jo klistret til med billeder over det hele derhjemme. Jeg tror ikke, man gik sådan og kiggede på det. Vi havde respekt for min far. Det var ligesom, jeg tror godt, man blev klar over efterhånden, at det var det, vi skulle leve af. Så. Det har jeg indtryk af, fordi min mor, hun havde pengepungen. Og så og passede også børn og gjorde alt andet. Min far, han passede sin kunst. Ja. Men han lavede meget med os. Han var vældig god sådan til at lege med os. Og han gik ikke bare sådan forbi os, men han var lige sådan lidt ironisk. Ja. Vandet betød jo meget for din far. Det gjorde det rigtig meget. Det ved jeg ikke, om det har været på grund af hans arbejde eller hans uddannelse. Det er han måske. Ja, han har nok altid været glad for havet. Det er helt sikkert. Men der er jo også det, at havet er så stort, og på nogle af hans billeder er det meget stort, men det er jo ikke sådan, at det er helt tomt. Der er jo nogle skibe, der sejler nogle gange. Der er skibe på alle undtagen. Ja, nogle ganske få. Jeg har godt et selv, hvor der ikke er skib på. Og det kan man måske godt lige savne i øjeblikket, men man kan også godt bare fordybe sig i den blå farve. Nu har jeg jo et billede, hvor der ikke er skib på. Men sådan lige i begyndelsen, da jeg arvede, der tænkte jeg, nej, det er nogle lidt kedel, der ikke er skib på. Men det synes jeg er blevet meget fortrolig med. Men samtidig er der i tiden i Røgle Enge, er det jo meget tegning og radering, han er kendt for, synes jeg. Ja, og det har han selvfølgelig taget med hjem, for der havde han jo da vi flyttede fra København og Strib der i 24, så byggede de jo et hus ude i Gentofte, og der havde han så virkelig et værksted, hvor han kunne lave sine raderinger, og jeg ved egentlig ikke rigtigt, hvor han har gjort det før. Det er meget muligt, han kun har haft tegning, og så har han lavet raderingerne i Gentofte sammen med alle de der træsnit, han lavede. Han lavede jo også en del træsnit. Og det tror jeg faktisk, at han så forarbejdede rigtigt, da vi kom til Gentofte og havde bygget det hus derude. Så vi fik det samlet alt sammen, fordi jeg tror også, det var jo også et stort arbejde at flytte frem og tilbage hvert år for min mor, og så skulle vi jo også til at begynde at tænke på, at vi to små søskende, vi skulle også til at begynde at gå i skole. Der var jo også din mor i hjemmet, og hvor stod hun i alt det her? Jo, men hun havde jo nok at tage sig af, men jeg mindes en gang i Strib, der tog hun til Norge. Jeg tror, det var 14 dage eller måske mere, og der havde vi så Sørens datter Sofie, hun passede os så. Og det var jo utrolig fint, at min mor bare kunne rejse. Så de var meget ligeværdige. Det var de utrolig ligeværdige. Og så havde de jo et dybt åndeligt fællesskab. Det betyder også meget. Og det fællesskab, det var jo meget kristenbetonet, ja, så vidt jeg forstår. Ja, ikke? Hvordan var det? Jamen, det var jo sådan, at vi sang alle sammen aftensang. Det gjorde vi hver aften. Også da vi senere hen kom til København og fik den lejlighed der. Der kan jeg huske, at mor spillede altid om aftenen, og far kom ind og bad fadervor. Kunsthistorikerne og kunstanmelderne dengang diskuterede jo, kan man se i anmeldelserne, lidt om, at der kunne være en religiøsitet i din fars billeder. Kan du ane noget af det? Jeg kan kun huske, at
vi var inde hos min, inde i atelieret hos min far en gang, og så siger han, det var da han malede vrag i solstriben. Det har han jo malet på i mange år, så vi har to forskellige. Et, som har måske været, ja, det sidste, det er jo så fra i slutningen af 30'erne, og så er det første, det har nok været i 20'erne. Og der sagde han, kan I ikke se, at det der vrag, det er også mennesker, og så skinner solen ned. Så sådan noget, det kan jeg bare huske. At det var måske Gud, eller noget, altså noget der gjorde, at vi mennesker var ikke noget, men så i forhold til det. Men hvad tænker du, når man nu kommer sådan og banker på så mange år efter, og nu vil vi lave en udstilling om tiden i Røgle Enge, og vi vil gerne låne nogle billeder og sådan, hvad, hvordan er det? Det synes jeg er fantastisk, fordi jeg må indrømme, at der er jo ikke mange, der kommer her, som er interesseret i billederne. Det bliver mest det, man bare sidder og drikker kaffe, og så bliver det sådan lidt snak. Og det er jeg da utrolig glad for, at der nu bliver noget igen.